navn er Camilla, og jeg går på EUD Landmand på Asmildkloster Landbrugsskole. Jeg har valgt uddannelsen, fordi det er en meget varierende uddannelse, hvor vi både bruger rigtig meget tid i praktikken, men også er inde på skolen og får en masse faglig viden. Jeg hedder Andreas, og jeg går på EUD Landmand på Asmildkloster. Jeg synes, at landbrugsuddannelsen den er skidespændende, fordi at der er mulighed for at komme ud og få tingene i hænderne, og du kan se udviklingen på dig selv og på de ting, du arbejder med. Når vi er inde på skolen, så har vi meget varierende fag, som giver os mulighed for, at vi kan få lov til at nørde ned i alle de her emner, vi interesserer os rigtig meget for. Og det kan vi gøre sammen med andre, der har lyst til at nørde lige så meget som os selv. Jamen, vi har jo biologi, og så har vi et fag, der hedder landbrugsproduktion. Så har vi bæredygtighed, og matematik har vi også, økonomi. Så der er en helt vildt bred palet af fag. Jamen lige nu der sidder vi på skolehjemmet på Asmildkloster, hvor vi har mulighed for at bo, når vi går på skolen. Det giver et helt fantastisk fællesskab blandt os elever, fordi at man får lov til at være sammen med dem, man arbejder sammen med i skolen. Når man er i oplæring, så får man ligesom det stof i hænderne, som man har lært inde på skolen. For eksempel, hvordan man kan optimere sin fodblanding, så at man kan få køerne til at give mere mælk eller bedre mælk for den sags skyld. Når jeg er ude i oplæring, så handler det både om køerne inde i stalden, men det handler også rigtig meget om det markarbejde, der kræves, for at vi kan producere foder til vores køer. Det handler om, at vi skal have kørt noget gylde ud, vi skal have pløjet markerne, der skal sås, og der skal høstes. Jeg synes, at det er mega spændende at arbejde med kvæg, fordi at du kan se på dyrene, at du gør en forskel. Hvis du passer dyrene ordentligt, så kan du se, at de giver resultater i mælkestalden. Og det er bare rigtig rart at se, at man gør en forskel på den måde. Selvom at vi snakker rigtig meget om alt det her arbejde, der er med køerne, så er det også mere end bare arbejde. Det er også en hobby og en livsstil. Man bruger tid på det i sin fritid og går og passer på køerne og klipper dem og børster dem. Og jeg personligt bruger også tid på at gå til dyrskue med vores køer. Det får man også et helt andet fællesskab og også et andet forhold til køerne. Det er mega livsbekræftende arbejde. Der er en masse frihed, og vi får lov til at være udenfor. Og det her med at arbejde med dyrene, det er mega fedt, fordi du kan ikke forudse noget. Når du arbejder som landmand, så er det ikke bare fordi, at det er dit arbejde. Så er det fordi, at det er din livsstil. Og at man elsker at stå op og møde på arbejde om morgenen, fordi at man kan mærke den her forskel, man gør. Og det er den fedeste fornemmelse i hele verden.